Der var jeg. Jeg har nu læst bogen færdig, og der sker en masse spændende ting, som jeg vil komme ind på i den her video. Førhen i sidste afsnit, der var de jo på flugt fra politiet, og det er de stadig, og de har fundet et flugttilsted, hvor det er udendørs i en skov, og de får hjælp på vejen af en masse mennesker. Spændingen er ikke særlig stor i flugtscenerne, andet end når de begynder at forelske sig i hinanden, og at de ligesom er ved en stald med en masse køer, og så har de sex og er meget intime. I starten så er Spider ikke særlig meget for at vise sin krop til hende, og det er hun heller ikke, for hun er jo svær ved at åbne sig til folk. Og Spider, han er ikke så glad for sin krop. Han startede med at gemme sig sådan, fordi han ikke var så stor og muskuløs. Men når hun kiggede på ham, så synes hun ikke, at han var sådan grim eller noget. Hun synes, han var smuk, selvom han ikke lige var den største. Som sagt, så overnatter de ude i fri, og så begynder der at komme mennesker, og så skal de så flygte til et nyt sted. Og der sker så det, at Spider han bliver fanget af politimændene. Altså Jem, hun er nu på egne ben, og skal til ligesom at klare alting selv. Fordi Spider han har ligesom været den dominerende i alt det, der er sket. Og nu skal hun til ligesom selv at tage ansvar for, hvad der skal ske, og hvad hun skal gøre. Og så møder hun så en, der hedder Brittany, og nogle af hendes veninder. Brittany, hun er en ny person i romanen, som hjælper Jem rigtig meget i forhold til ligesom at undslippe for at blive fanget af politiet. Brittany, hun inviterer så Jem indenfor i sit hjem. Brittany's far er politimand, og det skaber en meget stor spænding for, at hun ligesom skal være i det hus og er så tæt på at blive opdaget hele tiden. Og Brittany tager sig rigtig meget af Jem ved for eksempel at give hende mad og ligesom give hende gode råd og sådan noget. Og de bliver faktisk ret gode veninder. Og da hun skal til at tage afsted igen næste morgen, er det meget akavet farvel for dem. Jem, hun får rigtig meget hjælp på vejen, blandt andet så kommer hun ind i en kirke, hvor hun ligesom, i starten så vil de gerne anmelde hende, men Simon, som er sønnen til præsten, får hende hjulpet på vejen, og ligesom prøver at beskytte hende over for hvad der kan ske, fordi hun er 15 år, og det er svært for en lille pige at stå i sådan en situation. Hun fortæller så om sine evner, som hun har til præsten og Simon, og Anne, som også er præstens kone. Det første, hun lægger mærke til, det er Annes tal, som er, at hun kun har 1 år tilbage. Og det er på grund af, at hun har en sygdom, men hun har ikke fortalt præsten det. Jem hjælper Anne med at indse, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken tal man har. Man skal bare leve livet. Og det prøver hun også at fortælle alle de folk, som kommer og besøger hende, på grund af, at folk ligesom har fået at vide, at hun kan se fremtiden for, hvordan det vil se ud for hver enkelt person i forhold til deres død. Karen kommer også, som er hendes plejemor, og hun elsker hende rigtig meget. Selvom Jem, hun har været lidt af en stril over for hende. Karen prøver også rigtig meget at få Jem til at komme med hjem, men Jem, hun har ikke lyst, før hun ser Spider. Så hun forlader ikke kirken, før hun har set Spider og fået talt med ham osv. Og så kommer politimændene så, og så underskriver hun en kontrakt med, at hun vil udtale sig omkring det hele af, hvad hun ved fra terrorangrebet. Med mindre at hun får Spider at se, så gør hun det ikke. Politimændene, de går så med til det. Så kommer Spider så hen, og hun bliver utrolig glad. Og hun holder jo den der tale for alle de der mennesker i kirken, om at de bare skal nyde livet. Og så står Spider nede i midten af alle, og så løber hun ned til ham og kysser ham. Så kan hun se, at hans tal stadig er den dag. Og det er faktisk i dag, at han skal dø. Så hun skynder sig op for ligesom at forhindre det ved at begå selvmord, fordi at så tror hun, at tallene forsvinder. Så hun løber op og låser alle dørene, så folk ikke kan komme ind til hende. Men så når Spider så lige at komme ind til hende i sidste øjeblik. Hun når at tælle til 3-2, og så råber han Jem. Og så forklarer han hende, hvor meget han elsker hende osv. Og at han vil tage springet sammen med hende, hvis det er det, der skal til. Jem, hun siger så, at så længe de er sammen, så vil hun gøre alt. Og det siger han så, og så går han op på nogle sten, og så skvatter han i det, fordi det er glat og falder ned af taget.
og dør så lige på stedet. Dun, dun, dun. Hun skriger ikke eller noget. Hun er målløs, og hun ved ikke, hvad hun skal gøre af sig selv. Så hun lægger sig ned på jorden og kigger op i luftet. Og i slutningen så ser man så, at Jem hun er klar til endelig efter et halvt år at smide asken ud i havet. Og 5 år senere så finder man så ud af, at hun faktisk har fået en søn sammen med Spider. Jems søn har så tegnet en tegning i timen. Den var faktisk rigtig flot, sagde læreren, og så blev Jem så indkaldt til samtale. Og allerførst så troede hun, at han havde kommet op og slås, eller havde sagt noget forkert. Men så finder hun ud af, at det er den tegning. Og så spørger læreren den lille dreng, om han ikke skulle have skrevet til mor. Men så siger han, nej, det er mors tal. Så han har faktisk arvet synet, ligesom Jem. Jeg synes, bogen har været utrolig spændende, og der har været sindssygt mange højdepunkter i forhold til spændingskurven. Og jeg synes, det var utrolig fedt, at der var så mange genrer, såsom romantik og thriller og krimi på en gang. Nogle af scenerne, de kunne godt blive lidt for langtrukne, men alt i alt synes jeg, det var en super spændende bog, og jeg er utrolig glad for, at jeg har læst den. Good. Det var alt for Julies Boghul. God jul og godt nytår.